Vi har lige lagt det ind. Jeg stiller den her igen. Filmer den igen? Ja. Nej, jeg troede, det var slutningen, vi lavede. Det var nok. Vi er bare begyndt på ny. På en ny? Ja. Okay. Så er vi begyndt med Escape for You 3. 3? Film 3. Episode 3. Nej, Escape for You 4. Escape for You 4. Kan vi bare sige episode 4? Nej, jeg kan bare ikke, når jeg kommer helt op. Altså, hvorfor skal vi sige, hvor langt vi nåede? Det kan man da regne ud, fordi den første video, den er nederst. Ja, okay. Jeg tror, vi også har lavet nogle af dem der. Vi har også lavet nogle af den der skate, eller den der skate. Ja. Fuck, jeg går og finde på at hoppe ud over her, mand. Okay. Prøv lige at vente, Niklas. Ja, jeg skal lige fortælle noget. Det I skal gøre. Søg på Kasper Larsen. Stort C foran. Det er med Kasper. Det er det eneste, jeg vil sige. Vi vil da... Ja! Kommer den der?